jebe mi matere. I nijedan, pa šta hoće mi kurec ekstazi? Da mi dog. Ilan va ekstazi, ilan dog. Pa da i paste jedljete? Tu ga fomen 25 kona fa se nim pilnu. Ok, it's a deal. Milo, du sørger for, at vi får vores penge klokken 11, så kan du nå det? Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Når du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på en ny generation. Kongen af København. Kong of Copenhagen. Kender du noget til ekstasy? Jeg har en problem. Kakke problemet? Kong of Copenhagen. Målen ikke har ikke bollet nok i gang. Hvad har du tænkt dig med den poste? Det er ikke vores problem, at du ikke har penge nu. Hvor bliver min ekstasy? Hvorfor jeg da zaradi novome, znači 140. Hvad så så puner musav ned? Og der er nogen ting, som jeg synes er gode. Prøv at høre, Milo, vi hjælper dig, og du hjælper os. Og det her, det er kun begyndelse. Look here, look. You're naked, fucking naked kid. Hvor er det der? Dobro, Milo, jebote, koliko ima? Ti si rekao jedan.